Nu går vi ud til hele Danmark. Hvordan fanden var den? Skal prøve så... Stjernestøver med... Ja, 3 folkesanger. Der storkes regimentet. Løb populære og røg folketinget. Så kom en sag forbi, som jeg kunne lide. Så var det slut med folketingssanger i folketinget. Så tog de ind, og Nikolaj Pladsen, der solgte de en mængde hat. Så kom politiet forbi, ramponerede bil, og så var der ikke flere halsmusjer for Nikolaj Pladsen. Så blev de smidt ind i galleri 101. Men det duede heller ikke rigtigt. Og rockerne kom forbi, og skulle de ikke lide. Så var det slut med hele her i galleri 101. Så er der solen. Så tog de ind på Protekfabrikken. Nej, Protekhus, og der levede det i sus. Og så kom kommunen forbi og siger, 6 uger, ellers så kan I ikke blive. Så blev vi kørt i bus til Protekfabrikken. Men det duede ligesom heller ikke. Voksenklub ville have lokaler. Så flyttede vi madrassen til Christiania. Og det er så her, vi har alballaden. 30 år her. 30 år der. Og så tror jeg ikke, at kommunen vil sige, at vi skal ud. Fordi vi skal betale mere i husleje. Yes.